Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan vi bruger lærerværelset inde på Slack. Jeg kan lige give jer et par eksempler på, hvordan vi kan bruge det. En af de ting, jeg har gjort, det er at uploade nogle filer, som vi kan arbejde sammen på inde på lærerværelset. Så hvis I ser hernede i bunden, så har jeg sendt en besked, som jeg har startet med sådan et snabelag. Snabelag group betyder, at alle, der er medlemmer af vores lærerværelse, som er den private gruppe, jeg har skabt her, hvis jeg begynder med snabelag group, så modtager alle sådan en påmindelse om, at jeg har sendt dem en besked. Og det jeg skriver herinde, det er, at jeg har uploadet en kontaktliste på alle lærere, og det er et online dokument, som alle kan redigere i, så jeg beder jer om at gå ind og rette mangler og fejl på den liste. Så hvis I ser højere op her, så kan I se, at jeg først så har jeg givet jer et dokument, der hedder Lærernes Rosetta-sten. Det kan vi snakke om lidt. Men jeg har også her en kontaktliste på ledelse og lærere. Hvis I er interesseret i at se, hvad for nogle filer I har inde på Slack, som I har adgang til, så er der sådan en lille trekant heroppe. Og den giver jer sådan en ekstra fane herinde. Og der, hvis I på den her menu her vælger en af de her ting, så kan I se forskellige oplysninger inde i den her fane. En, der er meget god, det er for eksempel Team Directory, så kan I se, hvem der er inde på Slack, og I kan se her, at indtil nu har Kåre, Camilla og Andrea kommet ind og meldt sig på Slack. Men det jeg ofte gør, det er at gå herind, og så siger jeg Google Docs. Så de filer, jeg lægger op på Slack, dem lægger jeg ind på en Google folder, en Google Drive folder, som vi alle sammen har adgang til, og som vi alle sammen kan redigere dokumenter i. Og hvis jeg trykker på den, så viser den alle de dokumenter, der er blevet skabt indtil nu inden for den folder. Så det vil sige, inde i det her lærerværelse, så kan vi se, hvad for nogle beskeder vi har sendt frem og tilbage hen til hinanden, og vi kan også se de filer, som vi samarbejder på. Okay, det var alt for denne gang. Håber, det var nyttigt.